Her YouTube her er der volds sprogbrug. Ej. Skal jeg nok lade om med. Det kan godt ske, at jeg lægger lidt i episode 1. Brunner. Jeg er i gang med at downloade et spil, der hedder Call of Duty Modern Warfare 4. Ja, back to game. Og jeg er inde på en server, der hedder OP Prison, tror jeg det var. OP Prison. Eller min mic den er lort. Hammer lort. Oh my god! Parkour. Staff. Parkour. Skyblock, OP Prison, minigames. Faktion, nu må vi hellere gå hen til og tjekke lidt op. Jeg forstår den her. Jeg har været den her. Okay, det var lidt fucked, jeg fik den her. Prøv lige at skrive raps. Skråstreg rap. Fuck. Nå, okay, det kan man ikke. 10. 40. Faktion. Hvad fanden? Hvad fanden er ugyldigt ved den her? Så må det være det der tegn der. Hvorfor fanden har jeg ikke tilladelse til det? Hvad er det her for noget? Jeg har tilladelse til warp regler. Men hvad fanden, jeg har ikke tilladelse til en fucking skid herinde, mand. What the fuck er det, mand? Ja. Infection server. Må man reklamere? Må man spamme? Godt klart, okay. Så videre. Hvor man skriver pig og fisse også. Nej. Ja. Jo, det her det er rigtig vej. Du er færdig nu. Skråstreg spawn, kan jeg skrive det? Det kan jeg trods alt skrive. Hey, faktion, man. Jeg synes bare, det er pisse irriterende, at jeg fucking ikke kan gøre en skid herinde. Enden end at gå rundt og knippe væggene. Hvad fuck er det her for en server? Ja, så løfter den lige ind. Jeg skulle lige til at skrive, hvorfor kan man ikke gå ind i Warp Faction. Er den lille luder, mand. Prøv lige at YouTube. Jeg finder lige en anden server. Indtil da er der kun et sekund imellem. What? Så YouTube nu er inde på Oldicraft, hedder den vist. Jo, den hedder Oldicraft. Jeg kan lige skrive IP'en her. Oldicraft, eller hvad den fuck der står, man. Shoot picken op. Hey, hvad står her? Horse tools.
Prøv bare lige at starte med at skrive et job. For helvede. Jobs. Så prøv at skrive jobs liste. J-O-B-S list. Jeg har ikke fucking en skid kommando til en fucking lorte dealer, mand. Det er nu minigame. Fuck, jeg skal ikke ind i noget minigames her. Nu skal vi bare finde den der hedder faction. Brunnen der snod, det var en faction server, så vi skal ind og finde den fucking faction ting. Bare roligt. Hegn sikkert derfra Herobrine. Chest jobs. Ja. Minigames, okay. Så tror jeg fandme også faction er inde i minigames, hvis man kan vælge det her. Minigames join. The fuck? Det der står er minigame. Klik på det, kan du se med, eller klik på et spil arena. Jeg prøver lige at skrive der minigame. Skorstræk mini game. Okay, jeg prøver lige at skrive warp. Warp. Okay, warps. Skorstræk hill. Jeg får... Men jeg har ikke... Jeg gider ikke engang den her server. Ja. 2 sek... Eller 1 sek YouTube. Hey YouTube, jeg har lige fundet en server. Man starter med lidt syge ting, må jeg sige. Måske ikke bare lidt. Måske meget. Men der er ingen udfordring det her. Men what the fuck, vi skal bare lave en episode. Der. Okay, West Guide. Time date, hvad der sådan. Så man kan simpelthen lave det om på hver. Det var da helt nice. Jeg er ligeglad med de her niveaus. Fuck nu, vi skal afsted. Okay, man kan ikke bruge dem her. Det var da helt fuck, mand. Nu har jeg mistet en enderpearl. Hvorfor kunne du ikke sige det, mand? Enderpearl. Ej, mand. De følger efter mig. Det er nu værre, din lille gris, mand. Shoot du lige i røven. Måske min sprog, men... Jeg gider fandme ikke dø lige i starten. Okay, nu er det bare med at løbe. Løb, satan, med 30 fps og lidt mere. Der vil jeg gerne have med. Den her tekstpack, jeg viste jer, hvordan man downloader.
Og det er en fed tekst tilbage, kan jeg godt love jer for. Og jeg kan også optage med shader, modpack, hvis jeg har lyst til det. Nu bliver det nat for satan. Jeg må lige have noget ædelse. Jeg skulle lige lidt op. Vi skal bare fucking langt væk. Jeg vil gerne holde mig tæt på sådan noget her, eller sådan noget julehalløj, så jeg kan godt lide sådan et juletræ. Altså græntræer, hvis I ikke ved, hvad jeg snakker om. Det er det, jeg kalder juletræ. Det er da fedt nok der. Fedt nok til mig. What the fuck, serveren den lagger. Prøv lige vent. 2 sek YouTube. Så en YouTube, nu har jeg fået min lille søster til at tige stille. Det var meget irriterende, hun kom bare skreg. Hey, kør. Jeg kan lave en anden, der kan knippe helt vildt. Det er en lille dyreplager, mand. Ja, dyreplager. Æderkop. Der var vist en i spawn, der trykkede på day. Fuck, vi hopper langt væk nu. Det er altså ikke ligesom single player. Så det må I lige tage af, at jeg ikke bare kan begynde at hugge noget træ og fuck det hele op. Jeg har fucking noget træ her. Og det er helt klamt, det der får der. Klamme får dø. Jeg mangler et uld mere, så kan vi knippe en seng frem. Det var... Vi skal fandme også have tilbage på. Nu kan jeg knippe en seng. For helvede, mand. Nu failede jeg. Prøv lige vent. Sådan YouTube, nu er jeg fandme tilbage. Jeg hader min lille søster. Vi skal fandme bare prøve at have det, mand. Vi havde det. Vi havde at have en lille søster. Vi havde at have en lillebror. Og ved jeg. Jeg har selv en lille søster. Hun er meget harmoniserende. Og i denne optagelse, der må jeg lige tage, at der kommer sådan en Shaq-Gaming logo. Her. Et dejligt spag. Hvorfor fanden kan man ikke komme over der? Over verden, eller mit Minecraft, det fucker lige op her. Skal vi lige kigge igennem den der jordflade der? Hallo. Fuck nu lidt mere mindre i fuck up. Det ignorerer vi bare. Du er lige min far. Lad nu være med at lægge din lorte server, ellers gider jeg ikke spille på det mere.
Og episode 1, det skal I altid vide, at det er en fucking lorte episode. Oh my god. Fucking hacker, mand. Hacker. Det er lille lortedyr, mand. For helvede, så staver jeg det forkert kit. Men jeg skal fandme langt væk. Okay, kan jeg sgu også stå et back? Det håber jeg fandme. Jeg har ikke kommando til det. Det er der ingen, der ser det her. Jeg er klar til at dø, lille Batman. Boogeyman! Boogeyman! Dø, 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 dø. Du skal dø, du skal dø, du skal dø. Kom så. For helvede. 2. Spag Johnson. Jeg tror ikke. Okay, nu gør jeg det. Fandme for hårdt. De har faktisk ikke selv lyst til at dø i stranden. Så, what the fuck det? Hvorfor skulle jeg egentlig være bange? Hey, what the fuck er det? Mine nosser. En sjov lille biome, der er derhen. Den kan jeg altså knippe lidt på. Det der opstilling kan jeg altid hente. Og det kan godt være, at jeg får lidt flere venner med i den her faction. Jeg stopper altså snart den her episode. Jeg ved ikke, hvor lang tid den har været. Og jeg tror heller ikke tænke på det. Der kan man måske godt grave sådan noget. Så. Altså, jeg vil sige umiddelbart, så er det pænt højt op. Oh my god! Det var heller godt langt ned. Men her, fuck. Det var det, hvis jeg falder ned her. Lad nu være med at lægge din lortesøver, mand. Og du syg op i patterne.
Fuck, jeg troede lige, det var lava, det der. Oh my god. Holy crap. Her tror jeg vil begynde at bo. Hvad fanden er der galt med den her server, mand? Den lagger helvede til. Okay, den er 3. 1, 2. Okay, man kan ikke springe og kigge ind reelt set. Så. Jeg burde faktisk lave en jerndør. Men det venter jeg lige lidt med. Fordi jeg har ikke noget jern. What the fuck er det? Men ved I hvad, YouTube? Jeg tror jeg siger bye bye. Og vender tilbage i morgen. Så ses YouTube. Bye bye.